Vi vil i denne video præsentere om begrebet strategi i en virksomhed. Strategi stammer fra militæret. Meningen med strategi er at opnå de mål, man sætter sig. Strategi er altså fremgangsmåden for, at en virksomhed kan nå sine mål. Der findes 4 strategityper: markedsstrategi, prisstrategi, produktudviklingsstrategi og vækststrategi. For at forklare strategi bruger vi den strategiske platform og gennemgår de forskellige faktorer, den indeholder. Det første punkt, den strategiske platform beskriver, er strategiske analyser. Der er eksterne og interne strategiske analyser for en virksomhed. De eksterne analyser bliver brugt til at finde frem til mulighederne og truslerne for virksomheden. De interne analyser bliver brugt til at finde frem til de stærke og svage sider. De eksterne analyser er henholdsvis PESTEL-analyse, Porter's Five Forces, Porters generiske strategier og Boston-matricen. De interne analyser er Porters værdikæde og Ansoff vækstmatrice. Efter analyserne opstilles en SWOT, som bliver brugt som udgangspunkt, for at virksomheden kan vælge sin strategiske intention. Den strategiske intention består af virksomhedens mission, vision og værdier. Missionen udtrykker virksomhedens overordnede formål med dens eksistens. Visionen er et fremtidsbillede, som udtrykker, hvor virksomheden vil være om ca. 3-4 år. Værdierne er virksomhedens love, som gør, at de når deres mål på en acceptabel måde. Alt i alt sørger den strategiske intention for, at virksomheden fastsætter deres mål og benytter de rigtige veje for at nå dem. På baggrund af det tidligere arbejde, virksomheden har foretaget sig i forbindelse med de strategiske analyser og intention, har virksomheden nu et overblik til at fastlægge den strategiske plan. Virksomheden har altså bygget fundamentet til udarbejde af den endelige strategi. Strategien skal opfylde 4 krav. Den skal være konsistent, realistisk, skabe konkurrenceevne og være dynamisk. Nu kan virksomheden implementere den nye strategi i de omgivelser, de opererer i. Ved ustabile omgivelser er det vigtigt, at strategien er dynamisk fremtidende for at kunne følge med i ændringerne. Ved stabile omgivelser kan virksomheden planlægge deres strategi i en stor detaljeringsgrad og langt ud i fremtiden. Strategi er fremgangsmåden for, at en virksomhed kan nå sine mål. Virksomheden skal igennem 3 faser for at fastlægge deres endelige strategi. 1. Strategiske analyser. Her skal virksomheden foretage eksterne og interne analyser. 2. Strategisk intention. Her viser virksomheden deres overordnede hensigt via deres missioner, visioner og værdier. 3. Strategisk plan. Her skal virksomhedens strategi leve op til de 4 krav, og virksomheden skal herefter implementere strategien i deres omgivelser.